er Diablo. Hele Sydfyns Radio. Intet morgenbord uden en ny dag. Diablo. Og så skal det handle om musikefterskolen i Humble, der altså snart kan præsentere et verdensnavn, nemlig Thurston Moore. Og hvem er sammen? Ja, det finder du ud af lidt senere. Først vil jeg gerne byde godmorgen og velkommen i studiet til Clara. Du er en af eleverne. Ja, hej. Velkommen til. Og også til Magnus. Velkommen til. Jo, tak. Hej. Og Jonas Hald, du er forstander på musikefterskolen i Humble. Kan du ikke lige starte med, for dem, der måske kender byen, men ikke lige kender skolen, men har set bilen køre rundt? Jeg har sådan en bil, man tit ser. Hvad er musikefterskolen i Humble for et sted? Jamen altså, vi er en efterskole, der går meget op i musik, så altså, det er et godt navn, vi har fundet os. Vi er sådan meget fokuseret på sådan personligt udtryk og eget materiale, så vi er meget sådan brede i vores genre. Vi laver en masse forskellig musik. Vi har både sådan en masse almindelig rock og pop, men også jazz og elektronisk musik og hiphop, så vi er meget sådan forskellige niveau. Så det er en masse unge mennesker, der mødes og er musikinteresseret på forskellige niveauer, men som på en eller anden måde får skabt et vildt sammenhold på baggrund af det. Og en af de idéer, jeg har nu, det er jo altså, I vil til at også arrangere lidt koncerter. Det er også for at være, som man kan sige, en kulturmedspiller på øen, ikke? Jo, helt klart. Altså, vi har altid haft nogle koncerter, men vi har ligesom opprioriteret det i år, fordi vi synes, det er vigtigt at give de unge mennesker noget med, som de måske ikke selv vil opsøge. Så vi har indgået nogle forskellige samarbejder og får en masse vilde udenlandske navne ned inden for alle mulige genrer, hvor det kan godt være, at man tænker, at det har jeg aldrig lige hørt om. Men det er simpelthen sådan superligaen inden for en eller anden niche-genre. Så vi håber på sådan at åbne elevernes ører for nogle nye ting. Og vi skal høre lidt senere, hvordan det er at være elev på en skole, og de pludselig bliver koncertarena for sådan hvad verdensstjerner. Men først kunne jeg godt tænke mig at spørge, Magnus, hvordan er det egentlig at være elev på musikefterskolen i Humble? Altså, det har været super fedt det halve år, som jeg har haft indtil videre nu, fordi man ligesom får bygget et sammenhold, som at der ikke kan måles med noget andet. Det er noget helt andet end for eksempel en normal folkeskole, fordi at vi alle sammen ligesom er samlet om det sådan hovedemne, som hedder musik, og vi er alle sammen interesserede inden for det, og vi går virkelig meget op i det, som vi laver. Men jeg kan ikke lade være med at tænke, altså fordi det er selvfølgelig, man er passioneret omkring musik, men bare fordi man har valgt at gå på musikefterskole, betyder det ikke, at man har samme smag. Er der nogle gange, hvor det clasher? Altså, det er jo virkelig vigtigt, at man skal være åbne over for en masse forskellige ting, når man møder forskellige mennesker, som har en anden smag end en selv. Og derfor så har det også været noget af en øjenåbner, for eksempel at hænge ud med en masse personer, som der rigtig godt kan lide jazz og fusionerede, interessante, mærkelige ting, hvis man nu bare har siddet derhjemme og hørt pop, for eksempel. Så det giver også noget godt for ens musikforståelse, og man bliver ligesom åbnet op for en masse forskellige musiske genre, som jo for eksempel også bliver med alle de koncerter, som kommer med en masse nyt ting. Og det er lige vist koncerten med Thurston Moore, vi skal tale om. Hvem er han? Nu kan vi altså ikke holde den længere. Lige om lidt, der skal vi grave ned i, hvem han er. Men først lige Post Malone og Swae Lee. Jeg besøger i studiet her til morgen fra Musikefterskolen i Humble. Der er altså den 21. januar kl. 15 om eftermiddagen, kan præsentere en topkoncert med Thurston Moore. Og jamen, jeg har læst lidt på ham, men du må hellere selv fortælle, hvem han er. Fordi når man lige hører navnet, så vinger det måske ikke så mange klokker, men man kender hans værk. Ja, det tænker jeg, eller man kender i hvert fald en masse af det, han har inspireret. Altså, han er sådan grundlægger af det band, der hedder Sonic Youth, som sådan af mange bliver set som det vigtigste 80'er-band overhovedet, inden for sådan støjrock-genren. Så det er sådan virkelig nogle bannerfører fra den alternative musikscene. Og de lavede en masse albums i 80'erne, som blev vanvittigt populære og sådan fik sådan kult følge, og også har inspireret en masse sådan efterfølgende sådan støjrockbands, sådan Pavement og Dinosaur Jr. og så videre. Også fik lige Nirvana signet til deres eget label, hvor de sagde, prøv lige at tænke. Ja, det var ham, der sagde, prøv lige at kigge på de der drenge, det kunne da være, de kunne noget. De er meget gode, ikke? Altså, spil med Neil Young også og så videre, så det er nogen, der har haft kæmpestor betydning i musikverdenen. Og så kan man sige, så har de fået sådan en eller anden ikonisk status, hvor man sådan kan købe deres t-shirts i H&M, fordi de virkelig har nået et niveau, hvor det har sådan et kult følge. Så det er kæmpestort for os at kunne præsentere det på Langeland. Jeg skulle til at sige, fordi altså, I er jo ikke som sådan en koncertvenue, der er ikke en kæmpe sponsor bagved. Altså, hvordan kan det lade sig gøre at få sådan et verdensnavn til jeres skole? Jamen, altså, nu har vi været heldige at få nogle sponsorer, faktisk. Vi har rigtig, rigtig god opbakning fra lokalmiljøet, som virkelig støttede op om det her, og kommunen også, men det er klart, at bare det at hive navnet derned er en udfordring. Han spillede i Odense her for nogle måneder siden, hvor jeg var heldig at få snakket lidt med ham og hans kæreste, fortalt om skolen, og
har vi et samarbejde med Momentum Musik i Odense, hvor deres booker Kasper også har gjort en kæmpe indsats for at få det her til at lykkes. Så det er også en anerkendelse også, at de synes, det er en spændende skole, og vil egentlig gerne ned og se, hvad det er også, og bakke op om det. Så det er jo sindssygt fedt for os. Klar, hvordan er det at være elev på en skole, hvor der kommer sådan et verdensnavn, sådan en eftermiddag og giver koncert? Altså, det er jo en helt vild oplevelse, kan man jo sige. Altså, jeg synger selv i skolens grunge band, og jeg hører meget musik inden for samme genre, og jeg også, ja, lyder til Sonic Youth, og jeg synes, det er en mega, mega vild oplevelse. Og altså, det bliver så spændende, og det er bare en mulighed, som man bare ikke normalt får. Især ikke på sådan en efterskole, som ligger så langt væk fra alting, og det er bare mega fedt. Så ja. Men tror du, du bliver starstruck, når du møder ham? Altså, jeg ved ikke helt, fordi det er sådan, altså, det bliver mega mere spændende, kan jeg jo sige, og jeg ved ikke helt, hvordan det vil være, sådan, når man rent faktisk ser sådan et stort navn i virkeligheden. Det er god, man skal bare tænke på, at de spiser også mad, de går også på toilettet, og de gør det samme, som vi andre gør. Lige om lidt skal vi tale lidt om, hvordan du kan komme med til koncerten, hvordan du kan opleve et af de vildeste navne, der er spillet på Langeland nogensinde. Men først her, Kungs og This Girl. Nu er klokken blevet 8:15. Jeg har hyggeligt besøg her i studiet fra Humte Musik Efterskole, og det handler jo altså om Thurston Moore-koncerten. Jeg besøger to elever, det er Magnus Nielsen og Clara Poder, og så forstander Jonas Hall. Og som sagt, jeg er jo altså næsegrus af beundring om, hvordan I har fået sådan en verdensstjerne til at komme og spille på skolen. Og det kunne jeg forestille mig, at der også vil være andre, der var. Hvordan kan vi, der ikke går på skolen, komme med? Jamen altså, alle vores koncerter fra i år er åbne for offentligheden, så man kan købe en billet i døren, hvis der er nogen tilbage, men jeg vil nok anbefale at købe i forsalg fra skolens hjemmeside. Og det er bare inde på hjemmesiden musikefterskolen.dk? Ja, lige præcis, og man kan også finde Facebook-eventet og finde et link derfra. Så ja. Der er jo en del billetter allerede, men der er stadigvæk, hvis man er interesseret. Nu er det jo sådan en del af en koncertrække, og nu taler vi lidt om, hvordan det er at få en verdensstjerne til, men der er også folk, som er sådan mindre stjerne. Hvordan er det generelt det der med at have åbne skoler, ligesom skulle vise skolen frem som sådan en slags ambassadør, Magnus? Altså, det er super fedt, at vi kan vise en masse sådan, ikke så kendte navne frem, men nogen, som faktisk kommer med noget nyt, som folk de ikke hører til hverdag. Altså, det er fedt at kunne være en form for øjenåbner for sådan Langeland og omegn omkring, hvad der faktisk er inden for musikmiljøet. Ja. Så der ikke kun florerer hitliste pop ud over det hele. Det synes jeg er en super, super fed ting at kunne være en del af. Og det er altså den 21. januar, der har mulighed for at opleve koncert på Musikefterskolen i Humte. Det er Thurston Moore, som vi talte lige før, altså grundlæggerne i Sonic Youth, ham der fik signet Nirvana, en mand, der har betydet rigtig, rigtig meget for den mere støjende rock her gennem de sidste mere end 20 år. Jeg skal prøve at se, om jeg får plads i min kalender, for det er en af de der, jeg tror, jeg fortalte jer, mens musikken kørte før, jeg var engang inviteret til sådan en Nirvana-koncert, det havde jeg for travlt til, og jeg har fortrudt det hver dag siden. Så det her, det bliver de arrangementer, hvor hvis du ikke tager til koncerten, så vil du sige og tænke, Gud, var han i vores område? Hvorfor var jeg der ikke? Thurston Moore, det er den 21. januar kl. 15 på Musik Efterskolen i Humble. Tusind tak, fordi I kom og fortalte om det. Tak, fordi vi måtte komme. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.